Jeg altid gerne vil lave en video af det her. Kender de her ketcher her? Kender de her kæmpe store kondensatorer? Man kan godt høre det, ikke? Prøv at se, hvis man kigger herop, der sidder en lille myg. Nu prøver jeg lige at se, om vi kan få fat i den her lille bitte myg her. Jeg fik den sgu.